Hvordan gik det for dig? Jeg synes, det gik fint nok. Det var lidt svært. Hvad tror du får? Jeg ved det ikke, 10 eller 12 eller sådan noget. Det gør du. Men piger, der er altså noget, jeg bliver nødt til at fortælle jer. Hvad så? Jeg skal altså skifte skole. Og du slutter så med det. Hvad der sæt til bare en fucking luder. Nå, hvem skal have? Det er ikke sjovt. Mig. Hey, er det ikke den nye pige? Jo. Hvad laver I? Okay. Nej, ellers tak. Kom nu. Alle gør det. Okay. Og så sagde jeg bare, han er bare en fucking mandeluder. And I'll walk alone. I walk this empty street on the boulevard of broken dreams, where the city sleeps and I'm the only one and I walk alone.